I den her video skal vi kigge på en 5 år gammel plug-in hybrid, som har kørt 30.000 km. Og problemet er, at indimellem så kan bilen ikke længere køre, og kunden skal så hentes med autohjælp. Den har allerede været på 2 andre værksteder, hvor det første værksted de valgte at softwareopdatere en masse styreenheder, og så udskiftede de højspændingsbatteriet, som altså koster 79.000 kroner. Og det løste ikke problemet. Kunden må stadigvæk hentes med autohjælp. Kunden vælger så at tage den til et andet værksted, som konkluderer, at den skal udskifte en stor del af ledningsnettet på højspændingssiden. Og i og med, at kunden ikke får nogen garanti for, at det er det, kunden føler sig ikke rigtig sikker på, at det her værksted har målt sig frem til fejlen, eller i hvert fald kan love, at det løser fejlen, så han vælger at tage den til et tredje værksted, fordi han er utryg ved at bruge 25.000 på noget, man ikke kan love løser fejlen. Det tredje værksted, de læser fejl ud, kigger i autofrontal, der er ikke nogen kendt løsning. De kontakter så Elektropartners hotline, og vi synes, det lyder som en rigtig spændende sag at gå ind i. Så vi har fået bilen over til os, og vi skal prøve at fejlsøge på den sammen med jer, se om vi kan måle os frem til fejlen. Og det, som vi allerede ved, det er, at den lægger periodisk fejl på isolationsfejl på højspændingssiden. Så det skal vi prøve at måle nu sammen med jer. Prøv en gang med her. Hej, det er Martin fra Elektropartner. I den her video vil jeg gennemgå en fejlsøgningscase på en Opel Grandland fra 2020, og det er en plug-in hybrid med 4-hjulstræk. Kundeanken er, at indimellem så melder den fejl på elektrisk drivsystem, og når kunden standser bilen, så kan de ikke køre derfra. Så bilen er blevet fragtet hen til Elektropartner. Normalt så er vi jo ikke et værksted, men indimellem så vælger vi at tage nogle cases ind for at prøve at blive klogere på dem, også for vores egen skyld, for at lige få noget hands-on på det her. Så det første vi vil gøre med den her, det er selvfølgelig at bekræfte kundeanken, så vi vil prøve at køre ud i trafikken, og så håber vi kan komme hjem igen. Prøv at se med her. Jeg har fået en chauffør på, så jeg kan sidde og holde øje med dataen på testeren. Vi optager det også for en sikkerheds skyld, og vi vil også holde øje med drivlinjen, om der vises nogle fejlmeddelelser, og det samme med instrumentet. Men vi prøver at køre en tur, og så ser vi, hvis vi ikke kommer videre. Nu filmer bare. Det der er med periodiske fejl, det er jo som ofte, så kan de ikke komme, når de er herinde og skal blive bekræftet af et værksted, så vi ved ikke, hvor retning vi skal gå. Men for at fremprovokere en isolationsfejl, så er det en rigtig god idé at tænde alt det elektriske forbrug på højresiden, du kan. Så altså op for varmen nu, så vi kan se varmeren i gang. Jo flere højvolts elektriske komponenter, der er i gang, jo mere får vi testet vores samlede isolationstest, som vi kan måle her på testeren. Vi kørte forgæves rundt i en 5-10 minutter, og der var altså ikke nogen fejl, mens vi kørte i den, så fejlen var periodisk, typisk. Vi valgte at tage den hjem på værkstedet lige for at udlæse fejlkoder en gang til, men der var altså ikke yderligere fejlkoder gemt. De fejlkoder, som den har haft, inden den kom til os, det er dem her, som jo alt sammen er relateret til isolationsfejl. Nu når vi har kørt i bilen, vi har indsamlet symptomer, og vi har udlæst fejlkoder, så skal vi prøve som det første selvfølgelig at se, om der er en kendt løsning på det inde i autofrontal. Vi har valgt bilen med nummerplade, og så går vi i bulletiner, og så kan vi taste nogle af fejlkoderne ind her. Jeg har noteret mig en fejlkode, der hedder P2C85, og så søger vi nu. Der kommer ikke noget på den pågældende bil. Vi kan godt vælge at søge på andre biler og se, om der er noget inspiration der, men jeg vil gerne lige teste nogle af de andre, så jeg trykker lige nej. Der var også en fejlkode, der hedder P0AA6. Her er lidt generelle bulletiner, så det vil sige, at det er heller ikke specifikt på den her bil, men dog så er der hjælp at hente i vejledninger som det her. Det tager os helt grundlæggende igennem, hvordan man fejlsøger med isolationstest på biler som det her. Men som sagt, så er det ikke specifikt på den her bil, men det er bestemt bedre end ingenting. Den samme information kan I jo finde i måleteknik, hvis I for eksempel vælger kategorien eller plug-in hybrid, så finder I også sådan noget herinde. Men nu i det her tilfælde, så vil jeg gerne prøve at se, om vi finder mere data på det her. Så jeg vil gerne ind og kigge i All Data. Og All Data er jo originaldata, og de har også været så flinke nu, at vi kan bruge nummerpladeopslag herinde, så jeg kan lige taste nummerpladen ind her. Og så går vi direkte til den valgte bil. All Data er engelsk, så vi skal kunne de engelske termer, men det vil sige, det er lige meget ved bilmærke, du er på i dag som tekniker, så skal vi kunne de engelske termer for at navigere i elbilverdenen. Det vi kan gøre,
det er, at vi kan gå her på søgefeltet, og lad os sige, at der ikke var noget på fejlkoden, så kunne vi jo sige, at det vi fejlsøger imod, det er jo isolationsfejl. Og på engelsk hedder det insolation, så det kan vi jo prøve at skrive. Så søger vi alle dokumenter, der har med det at gøre. Vi finder nogle arbejdsmanualer, og vi finder også nogle tekniske bulletiner. Så den måde kunne vi finde information og diagrammer, og hvad vi nu skulle bruge, hvis det var det, vi ville lede efter. I det her tilfælde har vi en fejlkode. Vi prøver lige at søge her på C85, og så se, hvad der kommer. Så kommer der nogle tekniske OE-bulletiner, og det vi har i autofrontal, det er jo eftermarkedsbulletiner, så her er noget originalt fra producenten. Vi kan prøve at læse, hvad de har af information omkring det her. Så her har vi original TSB, og vi har et godt systemoverblik. Vi kan nu følge den her vejledning, som er ret lang, men dog, hvis du følger vejledningen, så kommer du forskellige steps igennem. Blandt andet så har der været en kampagne på et kabel. Hvis den har det ene klistermærke på kablet, så siger de, at man skal skifte den. Og hvis den har den anden, så behøver du måske ikke skifte den i første omgang. På den her bil er klistermærket bare faldet af kablet, så den kan vi ikke bruge til noget her. Med hensyn til fejlsøgning, så er der et vigtigt element her, og det er den indledende diagnose. Og når jeg snakker den indledende diagnose, så er der mange gange den, som kunder, værkfører og virksomhedsindehavere, de har lidt svært ved at forstå. Jeg taler om, at vi har en mekaniker, der skal bruge den første halve time i en fejlsøgning som det her, på at stå og læse foran en skærm. Og det er ligesom om, at især kunder, de bliver jo tålmodige, hvis en mekaniker han står for længe foran en skærm. Mange kunder, de har den illusion om, at det bedste og billigste for dem, det er, når vi har en mekaniker, der er ude og skifte nogle ting på en bil. Men tingene, de er bare blevet rigtig dyre i dag, og bilerne, de er bare blevet meget avanceret. Så når vi står og læser foran en skærm, så er det altså ikke fordi, at vi har glemt, hvad vi lærte til svendeprøve. Det er heller ikke fordi, at vi ikke har fulgt med og efteruddannet os. Jeg har 25 års erfaring inden for fejlsøgning, og på den Hobel Grandland har jeg også stået en halv til en hel time og studeret det her system. Fordi det gør, at vi er i stand til at træffe de rigtige beslutninger. Det første vi gør, det er jo at læse fejlkoder ud, og så kigger vi, er der nogle kendte løsninger på en fejl som den her. Fordi så er der ikke nogen grund til, at vi bruger mange timers fejlsøgning. Det kan jo tage uger at finde sådan en fejl. Men det kan være, at der lige nøjagtigt er en kendt løsning, og så kan vi måske finde fejlen på 2 timer, og så bagefter udbedre fejlen. Så det er helt sikkert, i fejlsøgning, der er den bedste tid, en mekaniker har, når man kigger økonomisk. Det er, når han står og studerer det her system den første halve time, det som vi kalder den indledende diagnose. Det kræver så også, at mekanikeren har adgang til ordentlig teknisk data, og på avancerede systemer, som den vi taler om her, der må jeg bare sige, at det er et must, at værkstedet har adgang til original teknisk data, og der er AllData bare et suverænt godt produkt, fordi at vi har en portal til 41 bilmærker, og så har værkstedet altså adgang til præcis de samme ting som et mærkeværksted. Det er også den, vi bruger her, og jeg bruger den hver dag, og det virker mega godt. Jeg plejer altid at sige til kunder, at de skal sammenligne lidt det, vi gør med en læge. Vi har meget mere end 2 modeller, og de her modeller, som vi arbejder på, de har selvfølgelig også nogle men afhængig af, hvordan de er blevet behandlet, ligesom en krop kan have det. Men der er også noget andet med biler, de har deres egen psykologi, og det betyder jo rigtig meget, og med bil og psykologi, der mener jeg selvfølgelig software. Så softwarefejl, det er en meget, meget kendt ting. Det kan betyde alt, om man skifter ting eller ej. Så det er først at kigge i en indledende diagnose omkring, om der er kendte fejl på det her, kan det løses med en opdatering osv. Det er selvfølgelig noget af det allervigtigste at starte en diagnose med. Det uheldige ved den her type fejlkoder, som er isolationsfejl, det er jo, at det kan skyldes alle komponenterne på højspændingssystemet. Så når vi som teknikere skal ind og finde, hvilken en af de her dyre komponenter, eller måske endda ledningerne imellem de dyre komponenter, hvilken del af det, så er det jo en dyr beslutning, og derfor vil vi jo gerne måle fejl, så vi er sikre på, at vi skifter en rigtig komponent første gang. Typisk så er det jo aircondition-kompressorer eller PTC-varmere, og der kan man jo kigge på målingerne, på isolationsmålinger, mens man aktiverer aircondition-kompressor, imens du aktiverer varmer, så du får PTC-varmerne i gang, og så se om fejlkoderne de opstår i det øjeblik, man gør det. Du kan også køre i bilen, så du får elmotoren i bag og i for aktiveret, og så se om det er der isolationsfejlen opstår. Men uanset hvad vi gjorde ved den her bil, så kunne vi altså ikke få den til at fejle de første køreture, vi havde i den.
Så der er igen for, at vi må bare køre i bilen, indtil fejlen opstår, og så være sikre på, at vi optager det hele, sådan så vi kan gå tilbage og se, dengang fejlen opstod, hvad kunne vi måle der. Det man kan se, det er, at hele tiden så er der en ret stor forskel imellem værdierne på isolationsmodstand på plus og minus. Eller det burde der jo ikke være, det skulle være ret identisk. Så det er lidt mistænkeligt indtil videre. Vi kan se, at den positive pol den er meget lavere isolationsmodstand end den negative. Da vi endelig fik bilen til at fejle, der kørte vi i eldrift, og i det øjeblik, den kom med fejl i instrumentet, så kunne vi høre, at forbrændingsmotoren den blev aktiveret, og så kunne den kun køre via forbrændingsmotor. Vi kørte så tilbage til værkstedet, og så lige i det øjeblik, at vi skulle ud og lukke porten op, så åbner vi jo døren, og så aktiverer den parkeringsbremsen, og så går forbrændingsmotoren ud. Herefter så er det ikke muligt at starte bilen igen. Så hvis man gør det som kunde, jamen, så kan du ikke køre derfra. Det eneste, der kan få bilen til at køre igen, det er, hvis fejlen den er gået væk, og bagefter så skal du nulstille isolationsværdierne med en diagnosetester. Vi havde vores Texatester med i bilen, og der er en funktion til at nulstille isolationsfejl. Det tager cirka 5 minutter, hvor den lige skal stå, og bagefter, så hvis ikke fejlen er der længere, så kan bilen så køre videre. Så det er vi nødt til at gøre for at få bilen fragtet ind på værkstedet. Vi kørte nogle dage i bilen, uden at den ville fejle, men heldigvis så fik vi den til at fejle til sidst. Selvfølgelig havde vi ikke lige videokamera tændt, dengang vi gjorde det, men vi havde sat testeren i flight record, som lagde ved siden af, så vi fik de målinger, der skulle til, dengang fejlen den opstod. Det fine ved at bruge en Texa-diagnosetester til fejlsøgning, det er særligt 2 ting. Og den første, det er, at vi vil jo gerne kigge på isolationsmålingerne, og der er en maks og en minimumværdi for det under den test, du laver. Så for eksempel, hvis du lige har slettet alle fejlkoder og skal ud og lave din prøvekørsel, så kan du lige trykke nulstil, minimum og maksværdi, og så starter du med en helt frisk måling. Og vi kan jo se her nu, at selvom den viser 2680 kiloohm, så under den her test, som vi har lavet, der har den altså været helt nede på 27 kiloohm på højvolt plus, og den har kun været nede på 202 kiloohm på højvolt minus. Og det er jo mega brugbart, når vi skal fejlsøge på det her. Den anden ting, som er fin ved Texa, det er, at imens vi overvåger de her værdier om under parametre, så i det sekund fejlkoden den lagres, så begynder den at blinke her i fanen for fejlkoder. Så det betyder, at vi faktisk samtidig med, at vi kan kigge på de her værdier, så kan vi kigge, hvad viser de værdier i det sekund fejlkoden den blev lagret og blev permanent. Og det er jo mega hjælpsomt til fejlsøgning, især ved den her type fejl. Det, at vi nu har kørt i bilen, mens fejlen opstod, det gør, at vi er klar over de omstændigheder, der var, dengang fejlen opstod. Altså, var det fordi, vi aktiverede aircondition? Var det fordi, vi aktiverede PTC-varmer? Eller var det fordi, vi for eksempel under en fuld acceleration aktiverede den forreste elmotor? Ingen af de her ting var egentlig gældende, dengang fejlen opstod. Fejlen den opstod sådan mere eller mindre tilfældigt. Men det er vigtigt, at vi ved det, inden vi begynder at adskille bilen for at kontrollere isolationsmodstandene med en mækker. Fordi i tilfælde af, at vi ikke kan se nogen fejl med en mækker, så skal vi jo træffe de rigtige beslutninger, når først vi har skilt bilen ad. Så vi fik det bekræftet nu, og så er vi klar til at gå videre til næste skridt. Selvfølgelig, inden vi skal overhovedet arbejde på sådan en bil her, så skal man have de nødvendige sikkerhedskurser. Og når vi skal lave isolationstest og fejlsøgning, så skal vi selvfølgelig også have nogle kurser på det. Ellers så bliver det meget svært at tolke i hvert fald. Så sikkerheden skal være i orden, og vi skal have noget vejledning for, hvordan vi kontrollerer, om bilen er spændingsfri, hvordan vi gør det korrekt. Og for at gøre det, så går vi i Autodata. Så vi går nu fra Autofrontal over i Autodata. Det er lidt nemmere, når vi har den på nummerpladen, at få den her ind. Vi vælger afbrydelse og gentilslutning af batteri, og vi tager hybrid fremdrift. Og så kan vi ellers få placering af batteri, og hvad vi skal tage højde for, sikkerhedsregler generelt, og så specialværktøj, hvis det er nødvendigt. Og så kommer vejledning ellers her. Så det skal vi selvfølgelig følge step by step, og så måler man selvfølgelig altid til sidst, om den også er spændingsfri. Så en ting er vejledning, noget andet er uddannelse og sikkerhed. Det har vi selvfølgelig styr på, og alle er uddannet til at gøre det her ved Elektropartner. Vi har gjort bilen spændingsfri. Vi har fuldt proceduren for det. Vi har sikkerhedsuddannelsen på plads, og vi har mål på batteriet, at der ikke er spænding. Så det vi nu skal, vi skal kredse området ind. Hvor kan isolationsfejlen komme fra? Er det forenden af bilen? Hvilken komponent? Og det kan vi gøre ved at lave en isolationstest med en mækker. Det første jeg gør med en mækker,
det er selvfølgelig lige at indstille den til isolationstest. Og så plejer jeg lige at lave en test. Jeg har en god stel herovre ved sikkerhedsselen. Og så laver jeg altid lige en test for at lige være helt sikker på, at vi er også forbundet godt med stel. Så den viser fuld gennemgang her til den anden stelskrue, så jeg ved nu, at mækkeren har et godt stelpunkt og et godt referencepunkt at måle. Jeg tager, hvis vi kigger hernede, så har vi den store her, den går til elmotor foran, elmotor bagved, og så har vi 2 små, og det er så til henholdsvis PTC-varmer og aircondition kompressor. Så det første vi gør, vi måler i en af de her PTC-varmer eller aircondition kompressor. Mækkeren har jeg indstillet til 500 volt, kan jeg lige vise her, fordi det er det nærmeste lige over det bilen har i systemspænding, som er ca. 400 volt. Så vi tester med 500 volt ind i den her, og her har vi en modstand på omkring 200 megaohm. Vi gør det samme i den anden højvoltsforbindelse, og igen, vi har ca. 250 megaohm. Det noterer jeg ned på et stykke papir, så jeg senere lige har målt, og så kan jeg jo teste det i data. Så et sted mellem 250, det er der, vi har den ene PTC. Vi kigger den anden, om det så er aircondition kompressor eller PTC-varme, det er sådan set lige meget lige nu. Nu skal vi bare lige se, om der er overslag. Og vi har også cirka det samme. Omkring 200-300 megaohm kan komme op på, den holder den lidt tid. Vi tager den anden, og vi måler godt det samme. Sådan omkring det laveste, vi har set, det har været 280, men man skal lige holde den et par sekunder. Vi går videre, vi tester højvoltskablet til elmotoren, og her skal vi lige have den her ind, hvor vi har højspændingen, og vi tester nu her. Så 550 megaohm, det er selvfølgelig en god isolationsmodstand, og husk altid også at holde øje med spændingen. Der skulle gerne være det, vi tester med, som er 500 volt. Jeg tager den anden kabel herop, og vi har den herind, og så tester vi igen. Og også 550 megaohm, så indtil nu har vi ikke fundet noget, der indikerer en fejl. Så jeg noterer lige motor i for 550 megaohm, og den havde også fuld spænding. Sidst så har vi den her, som går til elmotoren i bag, og nu er det lidt nemmere at se, hvor vi måler. Og den går så også til OBC. Og elmotor igen, der er integreret inverter i. Så nu skal vi så måle i den ene. Vi kan starte med den her, så vidt jeg ved, så er det minus. Højvolt minus. Her har vi en anden værdi, 95 megaohm. Kommer faktisk ned på 80 megaohm. Og så ser vi plus. Og stikket er forbundet ned på elmotoren, inverteren. Så vi har 85 megaohm. Altså noget andet i forhold til den forreste motor, kan man sige. Jeg havde forventet, at de skulle vise samme værdi. Forreste motor viste 550 megaohm, og her har vi 80 megaohm. Vi har spændingen 530 volt, så det er ikke fordi, der er en direkte overslag. Men mistænksom det er det i hvert fald. Så herfra så vil jeg gå hen og kigge i mit teknisk data, om vi kan finde nogle værdier, hvad det skal vise her. Jeg kan sådan prøve at arbejde lidt med det. Kablet, om der er et eller andet. Det er ikke fordi, det giver alle verdens. Men lad os prøve at gå hen og kigge, hvad der står i teknisk data. Vi vil nu prøve at kigge i teknisk data på de værdier, vi lige har målt. Så jeg har noteret dem her. Det er altid en god idé, når vi måler det her, at på PTC og AC kredsløbene, der målte vi en isolationstest med 300 megaohm. Den forreste motor målte vi 550 megaohm, og den bagerste motor målte vi mellem 53 og 70 megaohm. I AllData, hvor vi har det originale materiale, der kan vi heldigvis finde nogle data for det her, og det er ret unikt. Jeg vil sige, det er langt fra alle eller alle bilproducenter, der er så flinke at lave teknisk data som det her, så det er rigtig godt materiale. Hvis vi læser, så skal vi
test, insulation test, altså isolationstest i forhold til stel på bilen, hvilket vi gjorde. Og vi kan også se, at der er forskellige steps, alt efter om vi har en modstand over eller under 100 megaohm. Og det, der står her, det er altså, at vi skal have over 100 megaohm for at sige, at det er en fejlfri måling. Og det havde vi også på den forreste motor, men på den bagerste var vi altså nede på 53 megaohm. Og vi er nødt til nu at gå ned under bilen, og så skal vi finde ud af, er fejlen ved ledningen fra batteri til elmotor, eller er fejlen på elmotor, eller er fejlen mellem elmotor og inverter og OBC. Så det skal vi lige ned og have kontrolleret nærmere. Før kunne vi måle, at der var noget med isolationsmodstanden, når vi målte inde under bagsædet, og der målte vi altså ned til inverter og elmotor, og som også er forbundet med OBC. Så for lige at udelukke OBC i den her ligning her, så er det ret let at komme til at tage stikket af. Den kan vi bare skrue af her, og så kan vi tage den af og så lave samme måling, som vi gjorde før. Men det ændrede ikke rigtig noget, så derfor kan vi konkludere, at fejlen ligger ikke ude i OBC, så vi har snævret os ind nu til elmotor eller ledning til elmotor. Vi skal nu måle ledningen, der går imellem elmotor, hvis I kigger herhen. Den går imellem elmotor, som også er inverter, og imellem batteriet til højvolt. Så vi har nu en helt løs ledning, vi vil prøve at måle isolationen på. Når vi gør det, så stiller vi vores mækker på. Den er stillet til 500 volt. Jeg tænder lige for lyset, så I kan se. Og så mækker jeg ind i højvolt minus i forhold til skærm. Og vi tester med 500 volt, og vi har, som I kan se, 530 volt heroppe. Så på den her højvolt minus har vi ikke nogen fejl, og vi har prøvet at bevæge ledningen lidt. Nu gør vi det samme ved højvolt plus i forhold til skærm, og vi tester igen. Og her kan I se, at der er 0 volt og ingen megaohm, så der er direkte gennemgang i den her højvolt minus. I kan se, at hvis vi bevæger den lidt, så ændrer den sig lidt, så der er et eller andet med ledningen. Tænder lige igen. Hvis det var sådan, at vi var sikre på, at det var ledningen, og vi ikke kunne se noget her ved 500 volt, så havde vi også testet den med 1000 volt. I og med, at det er en løs ledning, der hænger her, så sker der ikke noget ved det. Så der er ikke nogen tvivl om, at der er en fejl på kablet. Vi vil sende den ud på værkstedet, der skal lave det her, og forhåbentlig så kan vi få lov at komme ud og filme også, når de har skiftet kablet. Måske også under udskiftning, så vi kan se, hvad der er galt med kablet. Vi ved, at der har været nogle kampagner på de her kabler, hvor der sad et klistermærke, man skulle kontrollere, om det var en kabel, der var produceret inden for en vis årrække eller periode, og så skulle man skifte kablet ved den her fejl. Men på den her har vi ikke noget klistermærke mere, den falder af. Så vi har testet den på en god gammeldags måde, som vi i forvejen også altid skal teste med. Efter at værkstedet havde rettet fejlen, der fik vi ham til at lave nogle målinger om hans taxa på isolationsværdierne, ligesom vi gjorde før, og vi kan nu se en helt markant forskel, at de var ret ens, de her to plus og minus isolationsmodstanden, og de lå omkring de her 4.500 kiloohm, uanset hvordan man belastede bilen. Så vi har nu bekræftet, at fejlen er løst, og kunden har desuden også kørt i 3 uger uden problemer, førhen der kom den på samme dag, som han fik bilen fra det første værksted. I og med, at vi bare har et løst kabel, så for at vise fejlen, så tester vi med 1000 volt nu, og det der skal til, man skal stå og arbejde lidt med den og prøve at lytte. Man kan faktisk ligefrem høre overgangen, og den ændrer sig, når vi ligesom presser stikket hernede i det her område. Jeg kan prøve at hoppe på den anden pol, eller på den anden ledning. Lave samme test. Den kan ikke få til at fejle overhovedet. Og prøv lige at gå tilbage til den gamle. Så det er lige så snart jeg begynder at bukke, faktisk sjov nok lige i det her område, som vi også kunne se, den gik imod vangen på bilen. Så om det har noget at sige, det er svært, der er ikke hul her, men det kan jo godt være, at ledningen indvendigt er ødelagt. Det er nu 3 uger siden, at kunden han fik sin bil igen, og han har meldt tilbage, at den stadigvæk kører fejlfrit. Udover det, så var han selvfølgelig taknemmelig over, at regningen den blev nede på 12.000 kroner, hvoraf de 6.500 den gik bare alene til kablet, og resten det var arbejdslønnet. Der er rigtig mange værksteder, som spørger os, hvad gør vi med alle de her nye systemer i biler i dag? Højspænding er jo bare en af dem.
Og det er selvfølgelig en udfordring, men til det vil jeg bare sige kurser og selvstudie. Man kan ikke lære nok om det her, og hvis de har en halv time tilbage, inden det er fyreaften, så brug den på at se nogle undervisningsvideoer. Der er masser af viden tilgængelig derude. Og ellers så, hvis I var på kursus i fejlsøgning på elbil for 2 år siden, jamen så tag den igen i år. Så længe I ikke står og fejlsøger på det her hver uge, så vil I aldrig få den fornødne erfaring til, at det her det bliver let. Så indtil da, der er kurser bare rigtig godt, også repetitionskursus. Og husk, hvis I får brug for hjælp til fejlsøgning på det her, og I har uddannelsen til det, så sidder vi klar inde i Elektropartners hotline. De sidder jo med sager som det her hver dag, så de har jo rigtig meget erfaring inden for fejlsøgning på elbiler. Så brug endelig dem kan I få adgang til ind igennem Autofrontal. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kan, så vil jeg sætte pris på, at I giver den et like. Så vil jeg også gerne lave flere videoer som det her fremadrettet, når vi får nogle spændende cases ind. Tusind tak, fordi I så med, og på gensyn.